spiller niche, bare fedt. Du er vejen for helvede. Kom on. God start. Kom, god musik. Prøv at tage op. Prøv at flashvandet. Gå derop. Jeg ved ikke, man ikke kan lave de her liste-lyde der. Jeg siger den her, hvor fanden er det? Rønforhold. Lidt oven på den der. Will it take us to the inner sanctum? It will definitely take care of the vertical part of our journey. So, you have ridden an elevator before? Yes, because... Kulbysen. Prøv at få den her. Det er bare for sjovt, det er okay? Det skal meget nice være, men Slap om det. Han kan ikke komme forbi. Nej, han er ikke helt død. Jamen, det gør han. Hallo! Ja. Han kan ikke komme. Åh nej! Så løber du bare. Okay, rolig. Prøv at tænke på det der kamera, der når lyden kommer der. Så er det roligt, mand. Det kommer nu! Fucking sjovt, du gav mig. Der er klar til monsteret. Ja. Tak, det er det så. Det var klart. Nu lige se, okay, nu har jeg taget det. Han har saks op i næsen på. Nu skærer hans tissemand af. Crazy game. Nå, en stor dusk han har. Ja, den på maven, det. Nej, det var grimt. Altså, min far sidder inde i Hey, prøv. Kan du ikke gøre det der uden at skrige? Han smadrede døren lige foran mig. Ja, men kan du ikke gøre det uden at skrige? Og så var jeg stok. Ja, men lad være med at skrige så højt. Det er virkelig irriterende. Lige slå og prøve igen, det var altså meget sjovt. Nej, nu er jeg her igen. Men hvad skal jeg gøre? Skal jeg bare løbe fra ham? Nej, jeg prøver at gemme mig. Lidt lavere. Jeg kunne høre ham sige møde. Jeg kunne høre ham sige som en ko.
Hvis jeg kommer rundt der, så skriger jeg, så drejer mig så hårdt, at jeg kan have nogen ryggrad tilbage. Ligesom igen i dag. Okay, nu går jeg ud. Er du klar med? Jeg kommer herop, jeg kan ikke lige gå alene. Bjerre. Ja. Hej. Kommer. Hvad er det? Yes. Prøv at være. Det er så højt. Han kommer nu. Ja. Jeg ved, han kommer. Han kan dræbe, han dræber mig. Jeg tør ikke ud. Nej, det bliver med kamera. Jeg vil tage. Det er krig. Jeg så gående. En patruljerer, der går han derude. Nu er han ved at... Okay, nu er sandt helt i det vidste. Hvordan gik til højre? That bitch is patrolling. Det er ikke godt. Hej også. Nå, var det? Jeg kan huske, du spillede det her. For ræflu. Bjerre! Ja! Jo! Nej! Monster! Og det skal jeg vide lidt, ikke? Jeg hørte tydeligt. Ja. Nej, det var det. Ej. Jamen, skal du låne nogle tørrebukser? Lige før. Ej. Nej, jeg havde lige sådan nogle andre, der kigger patruljeret, og så tænker jeg, hvor bliver han af, og så kommer han lukket, og så regner han. Jeg kunne høre dig derinde, ikke? Helt lige der spil. Jeg kan sige det væk fra ham her. Ja. Så vi bare komme også ind, da vi spillede. Jørgen? Ja, kan du ikke huske det? Nej! Hvorfor går det så langsomt? Luk nu munden, for fanden. Jeg kan se, om han kan finde mig. Skal jeg gå ned igen? Han kom. Døren er åben. Nu så står han her, så kommer han. Nej. Så kan vi ikke nå op. Så dræber han dig. Jeg skal bare væk nu. Det bliver scary. Så kommer han. Jeg skal lige se ham, han holder op i stilen. Nej, det kan han ikke. Jo, det kan Jeg kravler ned til ham. Luk munden. Hvor kravler jeg ned til ham? Hvorfor så ned til ham? Er du klar? Så jeg siger, luk munden, ikke? Luk munden. Husk det. Altså, jeg synes næsten ikke, jeg hørte, du blev bange. Jeg hoppede op og stod. Det undrer mig, at du ikke engang faldt ned af den. Jeg er tæt på. Tror jeg på. Er du klar til at mega runner for dig? Ja, jeg synes ikke.
Fuck, han står der ikke. Fuck. Okay, så er det stille. Nice, han var der slet ikke. De tror, jeg er for dårlig. Ja. Det er for, at han der ikke er. Ja. Han står deroppe og venter. Det er vildt fast. Og du fint at spille, mand. Kravl nu op. For mit hjerte bare går hurtigt, mand. Okay, skal vi kolde den her? Jeg siger, jeg er kolde. Det gør du bare. Jeg skal ikke spille mig. Jeg skal ikke i bukserne.